Umiddelbart ligner hun en hver anden normal teenagepige, som hun sidder der og roder med sin smartphone, men lader ikke narre af det fredelige udseende og det søde smil. For Katrine Leonard Pedersen kan nemlig godt slå fra sig. Faktisk er den unge ishøjpige en af de bedste karatekæmpere i sin årgang, og det hele startede, da hun for godt 8 år siden kastede sig over karate. Jeg startede, fordi at min far opfordrede mig lidt til det, faktisk, da jeg var yngre. Han synes, det kunne være fedt, at ingen datter kunne forsvare sig selv. Så det prøvede jeg, og så blev jeg sådan rimelig hooked på det, og så har jeg faktisk bare trænet det lige siden. Ja, karate har efterhånden slået sig ind som en af hovedinteresserne i Katrines hverdag, hvor der ugentligt bruges op mod 12 timer på at sparke, slå og parere modstandernes angreb. Man får adrenalinen op på en eller anden måde, og det, ikke, det føles bare rigtigt at gøre det. Så simpelthen fordi jeg ikke kan lade være. Katrine besidder da også flere af de egenskaber, der ifølge hendes træner er altafgørende for at opnå succes. Dels er hun intelligent, og så er hun benådet med en meget atletisk krop, og så arbejder hun benhårdt altid. Og det vil sige, at når vi træner nogle detaljer, om det er taktisk eller teknisk, så ved man altid, at hun tager det med og arbejder videre med det. Det vil sige, at når vi har trænet noget en dag, så har hun det med næste gang. De mange timers træning har der også i den grad givet på det. Ikke alene har Katrine allerede som 18-årig vundet flere europæiske turneringer, Danmarksmesterskaber samt medaljer ved nordiske mesterskaber. For nylig kom hun hele vejen til finalen i U21-EM. Det er så min sølvmedalje, som jeg fik der til U21-EM for seniorer og junior kadetter. Og den er jeg rigtig, rigtig glad for. Ikke kun fordi det selvfølgelig er en medalje, men også hvad der ligesom kan sige, der står bag den. Ikke? Den er meget glad for. Det var meget vildt. Det var meget overvældende faktisk. Det er jo noget, sådan, man kan sige, noget jeg altid har drømt om. Og noget, altså, det var bare sådan ubeskriveligt og helt unikt på en eller anden måde, fordi det er noget, man bare har trænet op til i så mange år og så lang tid og lagt så mange kræfter i. Og så skete det egentlig. Det var meget, sådan, ja, meget unikt. Jeg har lige set lidt af videoerne derfra fra kampene, og så når man bliver sådan, man får en lille sus i maven, fordi der bare var så mange følelser med i det her spil, kan man sige. Så det er meget, altså det er en god følelse jeg får, når jeg kigger tilbage på det. Det var rigtig godt. Jeg havde en forventning om, at hvis hun gjorde det så godt som hun kunne, så kunne det godt komme hen og ramme en finale. Men det er jo selvfølgelig, det er jo helt fantastisk og utroligt, at det kan lykkes første gang at vinde medalje til U21 EM. Det er virkelig flot. Sølvet sikrede samtidig en rangering som nummer 3 i verden over kvindelige karatekæmpere på U21-niveau. Men selvom Katrine vægter sin karatekarriere højt, står uddannelse via sportslinjen på Solrød Gymnasie øverst på hendes hitliste. Du kan ikke rigtig sådan leve af karate på den måde som udøver. Det er meget svært, det er der ikke særlig mange, der gør. Altså, så det bliver uddannelse i sidste ende, men jeg vil gerne træne karate sideløbende med min uddannelse så lang tid jeg kan som muligt. Det vil være rigtig lækkert. Karate bliver nok ikke den endelige levevej, men foreløbig har Katrine stadig masser af udfordringer. Iført hvid dragt, bælte og tandbeskytter foran sig. I midten af marts skal hun for første gang prøve kræfter med EM for seniorer, hvor forventningerne holdes realistiske, men stadig også til den positive side. Måske også realistisk at tage en medalje til senior EM nu her. Det vil jo være helt fantastisk. Det tror jeg på, det er muligt, hvis heldet er med, og alle detaljerne de går Katrines vej. Men man kan sige, at procesmålene er de samme. Altså de ting, jeg skal gøre derinde på banen og sådan noget der, det er præcis det samme. Jeg ved det ikke helt. Jeg tør ikke sige, at det bliver en medalje. Men gør det så godt, jeg kan. Men du kommer selvfølgelig ikke hjem uden medalje. Gør mit bedste i hvert fald. Så hun kan måske ikke blive Danmarks næste store medaljeskuer til internationale stævner? Det kan hun sagtens. Synes allerede, hun er godt på vej. Og den sølvmedalje, du har over i tasken, er det så den første af mange? Ja, forhåbentlig. Forhåbentlig. Det glæder jeg mig i hvert fald til, hvis der kunne komme lidt flere.